Hvad betyder frihed for dig? At jeg kan være mig selv, jeg gør de ting, der passer mig. Hvad er frihed? Men frihed, det er, når der ikke er nogen, der bestemmer, hvad du skal gøre. Sådan at du tager ansvar for dine egne handlinger. Og så det er lidt det samme, som hvis du har frihed under ansvar. Hvornår føler du dig fri? Jeg føler mig fri, når jeg ikke er på arbejde, og jeg i øvrigt har gjort alle de pligter, der ligesom ligger i at have et hus og hjem, og barn og dyr og familie i det hele taget, der skal passes. Når alt det er i orden, så er jeg fuldstændig fri til at gøre lige præcis, hvad jeg gerne vil. Først når man er blevet bevidst om alle de ting, der er bestemt på forhånd i ens liv, kan man nå til at vælge sig selv som det skabte væsen, man er, med de valgmuligheder, det giver. Nemt at tale om frihed, når man ikke sidder i et bur. Hvad brokker du dig over? Vi har masser af venner her. Hvis vi lige pusser vores fjer, bliver vi endnu mere populære, og der er gode bidder ved at tjene, hvis vi synger kønt. Jamen, er det også det, jeg vil? Hov, loven står i åben. Alle veje ligger åbne. Det er blot at vælge. Men hvor skal jeg flyve hen? Kan jeg overhovedet flyve? Eller vil jeg styrte i afgrunden? Hvor skal jeg få mad fra? Hvad nu, hvis jeg havner et sted, jeg fortryder? Pyha, det var bedre. Kommer du? Vi kan pynte os med lånte fjer. Der er en forbindelse mellem frihed og angst, f.eks. hvis vi tager udgangspunkt i tegneserien. Fuglen bliver stillet på et ultimatum, men pludselig rammer fornuften og trygheden sig. Fuglen bliver angst for friheden og tør ikke at flyve. Den er bange for at miste sin frihed eller ikke have frihed nok. Frihed, det er ikke noget, man får, men det er noget, man tager. Et citat af Johannes Ewald, og det går også ud fra det udgangspunkt af Søren Kierkegaards definition af frihed. Det frie valg med, at du får ikke friheden, den tager du selv. Vi har valgt duen som frihedssymbol, fordi at den har den frihed til at kunne flyve hen, hvor den vil. Kierkegaard siger, frihedens indhold intellektuelt set er sandhed, og sandheden gør mennesket frit. Men netop derfor er sandheden frihedens gerning således, at den bestandig frembringer sandheden. Vi tolker derfor hans citat, at man opnår mest frihed ved at være sandfærdig og sige sandheden. Sandheden gør ifølge os mennesket frit. Hvad er frihed? Frihed, det er, når der ikke er nogen, der bestemmer, hvad du skal gøre, sådan at du tager ansvar for dine egne handlinger. Og det kaldes også ansvar for, frihed. Hvad er frihed? Frihed er, når man selv bestemmer, hvad man vil, men samtidig er, at der er grænser, fordi så det kaldes frihed under grænser.